Jeg vil fortælle lidt om det globale, internationale, regionale og lokale, og hvilke handlinger der fortæller, hvor jeg er henne i de 4 stadier. Det lokale. Når jeg køber ind i den lokale kiosk i mit område, hvor jeg bor, er der tale om at være lokal. Det er altså butikker og ting i de områder, hvor jeg bor. Det regionale. Det kunne for eksempel være internationale organisationer, der er afgrænset til en bestemt grafisk region. For eksempel en verdensdel som Europa eller en mindre del, som kunne være Norden. Det vedrører altså en region, og det vil sige, at det er lidt længere væk end det lokale. Det nationale. Når jeg køber et produkt fra et dansk firma, for eksempel Lego-klodser til min lillebror i fødselsdagsgave. Det kunne også være, når jeg ser en fodboldkamp med AGF og Brøndby. Det internationale. Når jeg gør en international handling, køber jeg for eksempel tøj i Bruuns Galleri i en udlandstøjbutik. Jeg behøver altså ikke rejse ud af Danmark for at gøre en international handling. Det globale. En global handling jeg laver er, når jeg bestiller en taske fra Kina på eBay. Her behøver jeg igen ikke at rejse ud af Danmark for at være global. Den tegning jeg har lavet viser altså, at jo længere ud i cirklen man bevæger sig, jo længere væk fra det lokale kommer man. Jeg behøver dog ikke rejse til USA for at være global. Globale handlinger kan sagtens udføres hjemme i Danmark. Selvom det kan konkluderes, at overordnet viser tegningen, at jo længere ud i cirklen man bevæger sig, jo længere væk fra det lokale, altså hjemmet, kommer man.